life. Hvad så? Jeg hedder Anvifox, mest kendt som den alt elskelige Ringhale. Jeg er ejeren af Tempra Gaming, det store og dejlige community med de 2 fede server, PvP og Factions og snart Prison. Vi sidder og bygger på serveren dagen lang, spiller på serveren dagen lang, vi hygger os herinde, og nu har jeg lavet den her fede YouTube-kanal som en sidekanal for min main-kanal, som hedder Mr. Ulrikist, for at kun lægge videoer ud, der handler om TempraCraft og Tempra Gaming, som er servernes navn herinde. Der står en IP til begge server i deskriptionen, og så må I hygge jer. Abonner på kanalen, hvis I vil se mere af det her stof, og se mere fra serverne, og se hvad det hele handler om, og opdateringer, nyheder osv. Og så ses vi alle sammen næste gang. Jeg hedder Ulrik, eller Anvifox, og vi ses alle sammen næste gang. Hej hej folkens.